I en retvinklet trekant ABC, hvor C er 90 grader, gælder følgende sætning. Sinus til vinkel er lige med A divideret med C, eller modstående kartese divideret med hypotenusen. Samtidig gælder følgende sætning. Cosinus til en vinkel er lige med B divideret med C, eller huslæggende divideret med hypotenusen. Samtidig gælder tangent til en vinkel er lige med A divideret med B, eller modstående kartese divideret med huslæggende. Nu har vi set sætningen om sinus, cosinus og tangent i en retvinklet trekant, og hvordan den fungerer. Den vil vi gerne have bevist. Vi ser først på en enhedscirkel med en indtegnet enhedstrekant. I denne enhedstrekant ved vi, at siden A lige med sinus til en vinkel, og siden B samtidig lige med cosinus til en vinkel. Dette kan vi bruge, når vi skal udregne siderne på en ny trekant, som er ligeværdig med den, som vi ser herinde. Det skal altså være en retvinklet trekant. Dette giver os, at de to parvis, eller at forholdet mellem de parvis ens sider, det er ens. Det vil sige, C over 1 vil være lige med A divideret med sinus til en vinkel, som vil være lige med B over cosinus til en vinkel. Vi kan nu isolere dette ved at tage C over 1 og A over sinus til A, sinus til en vinkel, og skrive det om. Dette giver os sinus til en vinkel lige med A divideret med C. Altså som Niklas sagde, modstående kartese divideret med hypotenusen. Samtidig kan vi gøre det samme med B over cosinus til en vinkel. Dette vil give os cosinus til en vinkel lige med B divideret med C. Nu har vi bevist både sinus og cosinus. Vi mangler dog tangens. Tangens finder vi ved at skrive tangens til en vinkel lige med sinus til en vinkel og cosinus til en vinkel. Da vi ved, at sinusdag er lige med A divideret med C, og cosinus til en vinkel lige med B divideret med C, kan vi skrive tangens, ikke tangens, den dropper vi, lige med A divideret med C og B divideret med C. Da vi nu har et C gået over og under parentesstregen, kan vi omregne dette til A over B. Og vi har nu derefter også bevist sætningen om tangens. Vi vil her lave et eksempel med brugen af sinus og cosinus i en retvinklet trekant A, B, C. Vi har fået at vide, at vinkel C er lige 90 grader, og vi har fået at vide, at vinkel A er lige 23 grader. Og vi har også fået at vide, at siden C er lige med. Vi vil udregne siden B og A ved hjælp af sinus og cosinus. Men for at vi kan bruge formlen sinus og cosinus, bliver vi nødt til at omskrive, så formlerne kommer til at hedde A er lige med sinus til vinkel gange C er lige med 3,12. Og den anden hedder B er lige med cosinus til en vinkel gange C er lige med 7,36.